Flot. Rigtig flot. Ej, hvor hun kommer flot frem. Ja, det må man nok sige. Hold da op. Wow. Kan du igen? Det er rigtig flot, det du gør. Flot. Mais um pouquinho que ele vai. Så flot. Ej, hvor hun kommer fint frem. Nu kan du godt mærke din baby, ikke også? Hun er på vej ud, ikke? Ja. Na próxima ela sai, filha. Verdade. Flot. Vai. Mais um pouquinho. Rigtig flot. Vai, filho. Flot, Silla. Skal du ikke stå her, tror du? Ja. Vai vir pra casa, vai. Så det er ikke lige pludselig. Vai sair. Altså nu førstegangsfødte. Vai sair, filha. Kan brage. Vai sair, filha. Er du okay? Ja. Nå, det er godt. Descansa um pouco. Ok, então Det er descansa fordi um pouco. vejen ikke Holder, ja, men det er rigtig godt. Priscilla, på et tidspunkt lige til allersidst, så beder jeg dig om at lade være at presse. Som det jeg gør, så skal du gøre sådan. Det er for, at du ikke skal gå i stykker, ikke også til allersidst, der skal vi lige liste hovedet ud. Okay? Men, nej, nu skal du bare presse, men når jeg siger til dig på et tidspunkt, nu skal du gispe, så skal du gøre sådan. Jeg skal nok gøre det sammen med dig også. Når du siger hvad? Quando ela disser assim. Når jeg siger, du skal gispe. Gispe. Pra acabar agora, não vai. Flot. Gisp, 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 gisp. Og så bare en lille bitte tryk. Kan du det? Et lille pres, men kun et lille. Og så pust du igen. Vem cá, Michelle, sobe aqui. Flot. Priscilla. Ela é linda. Kan du se den for mig? Veja ela. Hvad? Pegue. Har du fat på hende? Hvad? Holder du lige på hende, så går jeg ned og henter noget varmt. Hej. Hvad? Hvor var det flot klaret, Priscilla? Flot klaret. Tillykke. Der var hun. Eu sou tão linda, minha avó. Olha que mãe. Åh. Hvor er det flot. Ai, Priscila, como ela parece contigo quando tu nasceu, minha. Ja. Hvad? Fordi ela é tão gordinha. Ja. Just in between these two. Ja. Flot. E aí, papai? Flot. Quero ver bem. 2 minutter i 6. 3 minutter i 6 3 var det minutter i altså, ja. 6. Hvis vi skal være helt nøjagtige.
Hun er allerede et minut gammel. Não, tem olhos aqui. É bem Det er en pige, ikke Nu også? skal du se, hvor sjovt det er. Sådan. Lige synes du, ikke? Nu skal du se, det er vigtigt. Jeg har noget varmt til hende her, for hun er jo vant til varme hende hos dig, ikke også? Cobre ela. Priscilla, jeg giver dig lige et stik i benen. Lige i låret her. Ela não dói, não. Øjnene. Ja, det sviger lige lidt. Flot. Det er lige så din livmor kan trække sig sammen. Vil du have den her også? Ja. Ai, meu Deus.